Denne gang i Vor Herre bevares er vi landet lige nord for Limfjorden i Nørresundby. Her ligger en kirke, som langt fra er, som kirker er flest. Den dannede første gang rammen om en kirkelig handling i påsken 1977. Det betyder, at Nørre Uttrup Kirke i Nørresundby i år kan fejre 40 års fødselsdag. Nu besøger vi fødselaren lige her i Vor Herre bevares. I år er det 500 år siden, at Martin Luther, ifølge legenden, startede reformationen. Et jubilæum, som året igennem er blevet markeret i den danske folkekirke flere steder. Blandt andet i Aalborg, hvor 250 konfirmander for nylig kunne komme helt tæt på fortællingen om den oprørske munk fra Tyskland. Jeg tager den på en time, og så bytter vi. Skal vi også have det? På med munkekostymet. Altså, det føles sådan lidt sjovt, fordi det er lidt som om, man er i, på en eller anden måde i munke. Tiden, altså i middelalderen, og også det her med det her, hvad hedder det, kors, det er også sådan ret sjovt. Filippa Øland og hendes veninde er nu klar til en dag tilbage til middelalderen og opleve Luther gennem 34 poster rundt i Aalborg. Hvornår var det, det sluttede pesten? Pesten. Men er du var du pestlig? Ja. Hey! Hvad forstås ved de daglige brød? Det står det også i vores. Det kan være, det står på næste. Nå, det vil sige, alt hvad det behøves til livets ophold og trivsel, for eksempel mad, drikke, klæder, sko, hus, hjem, marker, kvæg, penge, ejendom, folk. Opgaverne skulle blandt andet løses via sms og mms. Konfirmanderne får derudover mulighed for at opleve tiden for reformationen med moderne teknik i deres eget sprog, og gennem dagen opleve forskelligheder og ligheder mellem fortid og nutid. Hvad hele tiden? Hej. Guds fred. Og Luther han sagde, du er fri i alle ting hos Gud på grund af troen, men hos mennesker er du alles tjener på grund af kærlighed. Og kærlighed, det mener man nærmest, man viste dem, når man puttede dem i gabestok. For man bruger det til at opdrage med. Og det lå lige så stille. Hvad er det jo ikke rigtig middelalder? Jeg kan faktisk tage mine hænder ud af den her. Ja, rigtigt. Vi har købt det der afladsbrev, forfattet af pave Francesco, som lover kortest mulig tid i skærsilden, hvis I betaler 50 skilling. Okay. Okay. Nej, det skal vi ikke gøre. Bare for at gå forbi den igen. Sådan, vær så god og gå med fred. Tak. Ja, god dag. Ja, de skulle for det første gerne have det sjovt, have et godt socialt fællesskab omkring sådan en dag, og så samtidig som det tredje også lære noget ved at bevæge sig i byen, forskellige rum, løse nogle opgaver, få alle sanserne med i forskellige små aktiviteter i små grupper. Jeg sidder her travlt optaget for at oversætte Bibelen, men jeg har fået at vide, at I er kommet for at stille mig et vigtigt spørgsmål, og det vil jeg selvfølgelig gerne hjælpe med. På den måde giver de udtryk for, hvad de selv tænker, og hvad de har inde i sig i forhold til deres livserfaring. Det synes jeg er rigtig fedt, og jeg synes, det er helt vildt hyggeligt. Og jeg vil også ønske, at alle, der skal konfirmeres på den her oplevelse, for det er en rigtig stor oplevelse. Henrik, en kirke med blot 40 år på banen. Hvad er det for en størrelse? Det er en moderne kirke. Det er en kirke, der også efterhånden har vokset sig ind i sognet og ligger lige i sognets midtpunkt, hvis man kan sige det sådan. Det er et gammelt centrum faktisk i Nørre Uttrup, som kirken ligger på. Men også en markant anderledes kirke, end hvad man kunne være vant til. Det er en meget anderledes kirke, og det har vagt noget undren for 40 år siden, da man begyndte at bygge kirken, og da den stod færdig. Vi skal tale meget mere om kirken og dens tilblivelse osv. lige om et øjeblik.
Men allerførst, der skal vi, som vi plejer, lige have fuldstændig styr på præcis, hvor på kortet det er, vi er landet denne gang, I var her bevares. Nørre Uttrup Kirke ligger i Nørre Sundby i Vorup Sogn, et sogn med 5.667 indbyggere, og heraf er over 80% medlemmer af Folkekirken. Sognet hører til Aalborg Nordre Provsti. Sognet består af to kirker, Vorup Kirke og Nørre Uttrup Kirke. Derudover er der en tilhørende centralkirkegård. Vorup Sogn består primært af villahuse i den nordlige del af Nørre Sundby, samt et stort militært område, og derfor hører kasernen ind under sognet. Nørre Uttrup Kirke er tegnet af Johannes Exner og opført i 1977. I 2000 blev der bygget en kontorfløj til, så i dag er kirkekomplekset bestående af et kirkerum, to mødesale, konfirmandstue, en kordegnkontor, kontor til sognemedhjælper, organist, kirketjener, og det fremtræder som et moderne og funktionelt kirkekompleks. Det karakteristiske tårn knejser som et vartegn over nærområdet. I 1963 blev der nedsat en kirkebyggeriskomité, der arbejder med opførelsen af en ny kirke i området mellem Nørre Sundby og Vorup Kirke, i det at Nørre Uttrup voksede fra at være et landligt område til at blive decideret forstadsområde til Aalborg. Det resulterede i, at den nye kirke stod færdig til indvielse anden påskedag den 11. april 1977. Også kirkerummet bærer præg af den tid, det er bygget i. Der er 250 sædepladser, og kirkerummet kan udvides med porte til de to mødelokaler. Alteret er dekoreret med en bord af små messingskåle, som reflekterer lyset rundt i lokalet. Prædikestolen er vævet af Grete Balle, motivet er timeglasset, en gammel tidsmåler, som er en af dødens attributter, og i kunsten er blevet billedet på dødens vished. Dåbsfadet i døbefonten er udført i messing, det er smedet og drevet i et stykke til en budeform. Orglet er designet af Johannes Exner direkte til kirken, og dermed er det helt unikt. Orglet har 24 stemmer fordelt på to manualer, pedal, og det giver i alt 1.708 piber. Kirken her, den adskiller sig jo markant fra det, man måske vil kalde sådan en traditionel gammeldags kirke. Hvorfor er det egentlig, at den bliver en realitet tilbage i 77? Der er en lang forhistorie. Når Sundby var begyndt at udvikle sig allerede tilbage i 1930'erne, begyndte de første sådan kvarterer at komme herude omkring. Så der lå et ønske om at have en kirke, som ikke lå bare i Vorup og inde i Nørre Sundby midte. Så allerede tilbage i 40'erne er der en dame, der skriver et ømt brev til den daværende biskop i Aalborg. Men vi skal også tage i betragtning, det året er 1944, så der er verdenskrig og sådan nogle ting. Så det har lange udsigter, inden man får bygget kirken her. Da man så bygger den og vælger, at den skal ligge her, og den begynder, altså det bliver en realitet der sidst i 70'erne. Hvad er det så, der ligesom sker i området her omkring, der gør, at det i det hele taget giver mening at bygge en kirke? Og området har ligesom taget voldsom fart først i 1960'erne og også sidst i 1950'erne allerede. Man har industriområder, man har fået de to kaserner, som ligger herude, Vorup og Nørre Uttrup kaserner, som er baggrund for de røde blokke, som ligger meget, meget tæt på. Så pludselig så vokser det her lidt landlige område til at blive et forstadskvarter, ikke alene til Nørre Sundby, men også til Aalborg. Hvis man har været med til en barnedåb, har man sikkert oplevet, hvordan præsten efter dåben tørrer barnets hoved med enten en papirserviet eller et lille håndklæde. Men nu har et nyt fænomen set dagens lys. I mere end 50 sogne landet over strikker frivillige såkaldte dåbsklude, der samtidig er en gave til dåbsbarnet. Nu kan I møde en kvinde fra IKAST, som i den grad har dedikeret sin fritid til det projekt. Når vi har døbt barn i faderens og sønnens og helligåndens navn med de tre håndfulde vand, så er det jo, at vi lige skal tørre barnets hoved af, eller over, så er det, at vi bruger dåbskluden her.
I efteråret 2016 fik en sognepræst på Djursland ideen til dåbsklude, og nu strikkes der landet over. Mens de regionale nyheder ruller over skærmen, strikker Gerda Abildgaard dåbsklude til sin lokale kirke i Ikast. Jeg har siddet og strikket karklude, det er inden for tiden, men altså, nu har venner og bekendte fået så mange karklude, så nu skal der ske noget andet. Og så synes jeg, det var en god idé. Jeg kunne godt give kirken lidt tilbage. Så det blev det. Ideen fik Gerda Abildgaard fra hendes kusine, hvorefter hun strikkede nogle eksempler, som hun forelagde for menighedsrådet. Og så var det, at de sagde, at de synes, jeg skulle prøve, om jeg kunne lave det græske kors, fordi det er det, der benyttes i vores kirke. Og det gjorde jeg så. Og det er så blevet sådan, at det er det græske kors. Og det er simpelthen kun glatstrikning, og selve korset, der er glatstrikningen på vrangsiden, og ellers så er det jo så på retsiden. Og så kan man jo sagtens, hvis det er det, man vil, bagefter dåben, så kan man lave navn og dato, det kan man brodere ind i korset, eller man kan brodere det ovenover, ligesom man nu synes. I Fonsbæk Kirke er man rigtig glad for de nye dåbsklude, som er taget i brug første gang til påske i år. Jamen, jeg synes, det betyder rigtig meget for kirken, fordi det er jo en forholdsvis ny tradition i Danmark med dåbsklude. Men da Gerda Abildgaard henvendte sig, så var jeg slet ikke i tvivl om, at det var noget, vi skulle tage imod med kyshånd. Gerda Abildgaard kan strikke cirka halvanden dåbsklude på en aften, og målet er, at alle børn skal have mulighed for at få en dåbsklude til deres barnedåb. Jeg ved, på landsplan, der er det vist nok lidt faldende med, hvor mange der bliver døbt, men det er der ikke i vores sogn. Så det ligger sådan på en 50-60 stykker på årsbasis. Så det er det, jeg skal have færdig her inden sommerferien, for de skulle nødt til at ringe og sige, nu er du bagud. I Fondensbæk Kirke sætter man stor ære i Gerda Abildgaards frivillige initiativ. Her er der en dame, der siger, vi skal også lave det, at man gør sig selv til en del af kirken. For kirken, det er jo ikke bare præsten eller de ansatte. Det er jo også den kirke, der er bygget af levende stene, nemlig vores menighed. Det er jo en vis tilfredsstillelse. Jeg kan godt lide at sidde med et striktøj, og også, at det er noget pænt noget, det jeg laver. Og så, jamen, så ved du så også, at det, kirken er glad for det, og dåbsforældrene sandsynligvis også vil være glade for det. Og det er da en tilfredsstillelse at tænke på. En dåbsklud er kendetegnet ved, at der altid er et kristent symbol på det. Hvor usædvanligt er det i grunden, at man fejrer jubilæum for en kirke, hvor mange af dem, der rent faktisk var med til at bygge den, og kan huske, at den blev bygget, at de var med? Det sker jo ikke så mange, mange steder, men det er dog i 1960'erne og 70'erne, er der jo en del kirkebyggeri, og også i Danmark et lille, vi godt kalde det et lille boom. Så andre sogne også i Nørresundby Aalborg-området har oplevet tilsvarende i hvert fald. Men det er jo ikke særlig tit, at man har generationen fortsat, som var med til ligesom at både tage initiativet og det lange slæb, inden sådan en kirke her kan stå færdig og have et formål. Den kirke, vi så ser i dag, altså sådan som kirken fremstår nu her i år 2017, var det også sådan, den så ud, da den stod færdig i 1977? Den har ændret sig løbende. Der er sket lidt knopskydning, kan man godt sige. Den kirke, man byggede og stod færdig i 1977, viser ret hurtigt at være for lille. Man havde ganske vist konfirmandsstuer og mødelokaler og kontorer, men det har vokset sig, og behovet for større mødelokaler blev sådan set også imødeset for 10-15 år siden, hvor man udbygget eller bygget til kirken igen. Nu skal det handle om et ganske særligt forfatterskab. En kvinde fra Gjellerup har efterhånden gjort det til sit speciale at fortælle historien bag gravstenen. Det er efterhånden blevet til 5 bøger om de historier, som gravstenene på kirkegårdene gemmer på. Og nu er bog nummer 6 på vej. Charlotte Lindhardt skriver netop nu på bogen om Gjellerup Kirkegård og de spændende historier, der gemmer sig her. Jeg ved ikke, hvornår den kommer. Det må vi finde ud af, når den gang bliver hul. Men det er i hvert fald den næste. Forhåbentlig kommer den her i 2017.
Det blev den 6. bog i rækken om kirkegård, gravsten og de personligheder, der hører til gravstederne. Men det hele startede med Arnborg Kirkegård. Jamen, det var en ganske naturlig tanke, jeg fik, fordi jeg har arbejdet med det her i 20 år, og så var det jo naturligt at begynde at tænke om andre, end jeg selv kunne have glæde af det, jeg vidste om gravminder og den interesse, jeg havde for de nære historier og de mennesker, der har boet i sognet. Altså, jeg synes, når man er på en kirkegård, så har man altid nogle steder. Man finder altid nogle steder, der rører en mere end andre. Et af dem, det er Harry Skovbjerg, der var matros. Da 2. verdenskrig brød, da Danmark blev besat, der befandt han sig i England. Og han valgte så at blive krigssejler på de engelske skibe og sejlede forsyninger til de allierede. Det var der i øvrigt 6.000 andre danskere, der også gjorde. Hans skib det blev torpederet 3 gange, men han overlevede krigen og kom så tilbage til Danmark. Han blev få måneder senere fundet døende ved Gefionspringvandet i København, ramt af et skud i hovedet. Måske har han taget livet af sig, måske er der andre, der har gjort det, det ved vi ikke. Men der var mange af de her krigssejlere, der kom hjem med store traumer. Charlotte Lindhardt er ikke bestilt til opgaven, men har selv taget kontakt til de forskellige menighedsråd og skriver bøgerne af egen lyst. Det er jo ikke et stort oplag, men min fornemmelse er, at folk er glade for at få beskrevet deres egen historie og få lidt mere at vide om baggrunden for, hvorfor er de her symboler valgt, eller når men det var telefoncentralen i Havnstrup, eller der havde den sidste centralbestyrer, som boede i det hus. Altså, der er mange små lokale fortællinger, man egentlig kan komme ud med på den her måde. Den lille guide, som bogserien hedder, dækker nu kirkegårdene Arnborg, Havnstrup, Stusgård, Øre og Sinding, og kan købes som både almindelig og e-bog. I rigtig mange år har folkekirkepræsters påklædning ved kirkelige handlinger været den samme. Sort præstekjole og hvid pibekrave. Men det at få pibekraven til at se ud på den helt rigtige måde, er faktisk ikke så let endda. Nu kan I se eller gense historien om Merete Christiansen fra Viborg, der til fulde mestrer et elgammelt håndværk. Jeg har lige modtaget en præstekrave her. Og inden jeg skal i gang med den, så vil jeg lige have den tjekket op på, om hvordan den ser ud. Så skal jeg lige have noget vand her i baljen. Så får jeg noget varmt slikket kraven i. Så tager jeg noget af det her middel her og drysser det på. Og så får den lov til at ligge. Så skal den i vaskemaskinen. Og det er sådan, det er jo 100% bomuld, som den bliver lavet af, så derfor så må den godt komme på 90 grader. Så er præstekravene blevet vasket. Her, så den tager 5 her. Og så skal den lige gøres klar til, at der skal laves noget stivelse til, at den kan blive stivet i. Og så det, der bruger min gryde. Så hælder vi lige noget vand i her. Og så skal jeg bruge noget risstivelse. Og putter det i. Og så skal der lige lidt salt i. Og så skal det have den rigtige temperatur, fordi for bliver det for varmt, og det kommer til at koge, så bliver det helt gennemsigtigt, og det må det ikke. Det skal være sådan en mælkegrød, at der skal være her i. Kirkeministeriet, de har jo nogle EU-regler, der skal følges. Og i forhold til stivning af kravene, er det rigstivelse, vi skal bruge. Den er også sådan, at når den skal vaskes igen, så kan man faktisk ikke mærke, der er rigstivelse i. Hvis det for eksempel havde været en kartoffelmel, så er det noget klister. Og så lægger jeg den her ned i gryden, så den kan få noget stivelse på sig. Og rykker lige sådan lidt rundt med den. Så skal jeg have stivelsen trykket ud af de her præstekrave her. Og det foregår ved, at jeg tager den her op i hænderne. Så slår jeg lige rundt, og så de her hægter, der sidder her i kanten, dem plejer jeg altid lige at tage ovenpå, så man ikke sådan lige kunne hen og få lavet nogle huller med det. Og så trykker jeg ellers bare ud her. Og
så får den her lov til at komme op og hænge her. Og så skal den hænge til tørre. Så er kraven blevet tørt. Og nu, inden den skal videre, så skal vi have den stænket. Jeg plejer lige at give sådan først den lidt her på den ene side. Og så vender jeg om og tager den lidt på den anden side. Og så når jeg har gjort det, så ruller jeg den sammen. Så det lige bliver til en lille blomst. Her. Og så bliver den lagt i en pose. Her, og så skal den ligge her i posen, og så ind i køleskabet, og der skal den ligge ind til i morgen, så cirka en halv døgns tid. Så er kraven klar til at blive pipet, og der har jeg så en skive her, som jeg kan sætte den på, og så har jeg en lille søm, fordi kraven skal spændes op, og så skal den jo så spændes op på skiven her. Og det her det er simpelthen for at få den stramt ud og kan se, hvor langt den er. Så skal har jeg min snor her. Den bliver sat fast her på begge sider. Så er pibehjernen her, den er blevet tændt, og den er ved at være varm, så nu skal vi klar til at pibe. Og jeg starter som regel herinde ved nummer 2-3 stykker. Også fordi, så kan jeg bedre få den jævnt, at det går starter jævnt, og den ikke bliver skæv, som hvis jeg tager den første. Og så er processen at have den der fornemmelsen i hænderne om, for når, hvor lang tid kan den være i den enkelte pibe, for der skulle jo nødigt blive brun. Kraverne er søge sådan, at piberne de ligger forskudt for hinanden. Det er tre lag stof, som der er syet sammen. Det er min mor og jeg, der er startet op med det og lave det her. Så vi gør det i fællesskab. Hun sidder selv derhjemme og har nogle kraver, som hun piber, og samtidig med, så kan vi jo hjælpe hinanden. Det kan jo godt ske, at vi har lidt mange en af os, men så kan vi jo altid hjælpe hinanden ved at pipe det op. Og samtidig med, så er det blevet til en familiehygge ved, at vi kan mødes i weekenden, når hun kommer herop, og så kan vi sidde og pipe og diskutere verdenssituationen samtidig med. Jeg får lige en tjek her, om det er i orden. Så har kraven ligget nu her i siden i går, en døgns tid. Og så er den klar til forsendelse. Så jeg starter lige med at pille den af skiven her. Snoren af. Så kommer den ellers i æsken her. Og så er den klar til at få sendt afsted igen. I har jo her i sognet både en nyere kirke i form af Nørre Uttrup, og også en ældre kirke i form af Vorup Kirke. Hvad vil du sige er sådan de mest markante forskelle på den moderne kirke og den lidt ældre kirke? Altså, Nørre Uttrup Kirke er jo altid et varmt rum at komme ind i. Jeg plejer gerne at sige, at folk gerne må tage jakken af, når man går i kirke her. Der er også nogen, der følger eksemplet. For det er varmt og lunt og rart at være her, hvor en middelalderkirke er lidt mere kølig, og vi mærker fugten. En anden ting, det er de særlige lysindfald, der er her. Og omvendt, så kan vi ikke se verden udenfor. En gang imellem kan jeg godt savne det. Og det er derfor, jeg egentlig også er glad for Vorup Kirke, for en sommerdag eller forårsdag, hvor solen
voldsomt lyser ind igennem en gammel kirke, er også en særlig oplevelse til en gudstjeneste eller kirkelig handling. Hvis du skal vise det her kirkerum frem, eller kirken i det hele taget, for nogen, som ikke har set den, har oplevet den før, hvad er så det første, du fremhæver? Jeg viser selvfølgelig hele bygningen næsten fra top til tå, hvis man kan sige det sådan. Vi er faktisk også oppe i tårnet, når der er en rundvisning og sådan nogle ting. Men i kirkerummet, så beder jeg jo gerne folk om at kigge opad, se de mange sten. Samtidig se alteret heroppe bag mig, korset, som egentlig også er lavet af Exner, familien Bent Exner, og det særligt ved døbefonten. Det blev skrevet på et tidspunkt, at kirkerummet her, det er ideelt til brug for en moderne menighed. Hvordan kommer det eksempelvis til udtryk? Det kommer allerede til udtryk, den måde bænke er placeret på, at præsten i vidt omfang er en del af menigheden, er tæt på. Det er en prædikestol, der ikke er hævet særlig højt op, så man er næsten i øjenhøjde med menigheden. Så det var præster og kirkegængere, indebærer måske ikke altid den store forskel. Kommer man lidt tættere på hinanden? Man kommer lidt tættere på hinanden. Der er muligheden af det, og også når kirken er fyldt, så fornemmer man, at man er tæt på hinanden. Så man kan næsten se hinanden i øjnene. Det var Vor Herre bevares i denne omgang her fra Nørre Uttrup Kirke i Nørresundby. Næste gang dykker vi endnu en gang ned i de spændende historier fra kirkelivet i Nord-, Midt- og Vestjylland. Tusind tak, fordi I kiggede med. På gensyn. Can't